Jamen, jeg glæder mig. Det er sådan forventningens glæde, og nu så vi danske fans igen i dag. Dejligt at se en masse røde trøjer og forventningsfulde fulde piger og drenge og mænd og kvinder, så glæder mig til at komme herind i parken og fyre den af. Så spørger Niklas, hvilke tanker har du omkring vores gruppe, Danmarks gruppe? Jeg har de tanker, at det er jo selvfølgelig på papiret en gruppe, som hvor vi er favoritter. Men det bliver en utrolig svær opgave, fordi det bliver afklaret fodboldhold, vi skal spille imod, som godt ved, at de skal stå og forsvare sig. Og det nemmeste i fodbold som træner, det er at organisere en defensiv og få hold til virkelig at arbejde godt defensivt. Og det bliver op til os at skabe alt den tempo, der skal til i kampene, det skal komme fra os. Og de gennembrud, der skal til. Og det kan være bøvlede opgaver. Jeg synes bare, at man kan tænke tilbage. Jeg senest mod Australien, men også kampene mod Færøerne for eksempel, som var utrolig svære for os, fordi de var så gode til at forsvare sig. Og det er noget af det sværeste i fodbold, så vi skal virkelig være gode. Og jeg tror, vi alle sammen skal have de forventninger. Det her, det bliver ikke nemt. Og det kræver tempo, og det kræver tålmodighed samtidig. Så det kræver noget tålmodighed, men jeg har en kæmpe stor tro på vores hold og på de spillere, vi har, at vi løser opgaven, og glæder mig til, at vi kan gå ud og vise det. Så spørger Marius her, Marius Jensen, hvilke nye overvejelser har du gjort der siden VM? Ikke så mange nye. Altså, det er hele tiden opgaver, fodboldopgaver. Det forandrer sig ikke, om der har været et VM eller ej. Det er to opgaver, vi skal løse. Det er analyser af modstanderne. Det er de spillere, vi har, som er på toppen af, som vi skal bruge til at løse det. Forandringer i for eksempel en Andreas Skov Olsen, der ikke er med. Hvad gør det ved vores højre side? Hvilke andre spillere til højre skal vi så bruge? Og du ved, så det er hele tiden fodboldopgaver. Så det er det handler om for mig, det er at løse opgaver. Så der er ikke så meget, det er ikke så meget nyt i mit hoved. Laura spørger her, hvordan tror du stemningen bliver i parken den 23. marts? Jeg tror, det bliver magisk, og jeg glæder mig helt vildt til det. Og jeg håber på, at hele Danmark hjælper os. Det bliver en svær kamp, det bliver en bøvlet kamp. Og i med- og modgang håber jeg på, at de hjælper os, og så vil vi gøre alt, hvad vi kan for at skabe gode momenter og øjeblikke ind på den bane, så vi kan vise, at vi er her endnu. Et spørgsmål her også. Hvor lang tid tager det, også for en, der hedder Laura, en anden i øvrigt, men hvor lang tid tager det at udvælge den her trup, som du har valgt i dag? Jamen, det er en løbende proces. Vi følger jo spillerne hver eneste... Ja, faktisk hver dag. Så hver eneste morgen, der kigger jeg på, hvad der skete dagen før, og følger op på den data. Hvor meget har de trænet? Hvor meget har de spillet? Hvad er formen? Og holdet begyndte sådan at skabes en måneds tid før, sådan for alvor. Og så skærper det mere og mere til, og de sidste brikker falder på plads. Nogle gange dagen før, og nogle gange på selve dagen, hvor jeg skal stå her nu. Og så skal man huske, at det er sjældent, at de 23 spillere, jeg udtager nu, som står der på mandag, fordi der er kampe i mellemtiden, og der kan ske ting og sager. Jeg håber det selvfølgelig ikke. Det er en løbende proces, men det hele falder først på plads meget, meget sent. Jeg tror, det næste, det var noget med, om du er nervøs for, at kunstig intelligens overtager dit arbejde som landstræner. Skal de godt nok være en meget klog kunstig intelligens? Nej, det er jo sådan med fodbold, det er faktisk et super spændende spørgsmål, fordi det er noget, som går igen for mange, der har et arbejde. Altså, men vi ved faktisk, at kunstig intelligens ikke kan regne den ud endnu. Og det er et meget, meget kompliceret spil, det her fodboldspil, på 105 gange 68 og 22 punkter. Der er heldigvis ikke nogen, der har regnet den ud endnu, og det er også det, der gør det så fedt at både være tilskuer og elske fodbold, fordi det er uforudsigeligt, og vi kan ikke regne den ud. Det er ikke matematik.